i en ego på det spil. Nothing. Ja. Jeg kan som altid ikke se noget hus overhovedet. Som altid kan jeg ikke se noget hus overhovedet. Jeg kan se, hvor alle folk er derude. Hva? Reload! Fik ham. Nej, jeg skal reload igen. Og nu kommer alle husene ind. Han flopper ind. What the fuck, laver han så lige? Han så lige fucking twerker i døren. Oh, vi har været vores... Buggy time. Oh, that's sick. Epic buggy kørsel. The squad pulling up. The squad going in buggies, man. Damn. Time to fuck some bitches. Let's go. I came here to buggy bitches and buggy alcohol. And stay down. What the fuck? Hey! Oh, okay! I got him. Boom! Yoink! Yeah, fucking bitch. I'm right. Hvad laver du, Hugo? Hvad er vi? Okay, så er faktisk væk, jo. Oh! Fuck! Don't worry, Rory Mail Kaufman, I'm coming! No, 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 no! Oh my god. Hallo, Mikkel. Du holder egentlig aldrig nogensinde op med at klappe. Der kommer bare til at være større intervaller hver gang. Nej! Mikkel! Jeg har ikke noget til at vide mig selv med. Ej, nu er helt trist, at jeg er død. Jeg vil ikke prøve at flyve den der. Jeg har taget den der med det samme. Så var jeg flået mig. Well. Kan du ikke plukke mig i hovedet? Hvorfor kom det ud af det? Kan du ikke plukke mig i hovedet? Kan du plukke mig i hovedet? Honorable mention. Nu kommer han rent faktisk. Wow, du er på side. Åh nej, han så på side. Han er ved mig lige nu. Han kan ikke se mig. Han så mig ikke! Hvordan så han mig ikke? Oh my god, jeg har slet ikke set, at han var der. Oh, han er lige bag mig. Oh my god, hvad? Oh, just... oh my fuck. Der er no way. Der er no way, han ikke kan finde mig. Oh my god. Jeg sidder i en fucking busk, og den er ikke engang tæt. Og han gik direkte forbi mig. Is he fucking stupid?